Det her er et lille indblik i Kedarnath, som er en af de 4 chardams i Himalaya på den indiske side. Byen blev fuldstændig destrueret i 2013 af en flodbølge, lavine, der faktisk smadrede hele byen. De er i gang med at genopbygge byen her og lave nogle cottages, som pilgrimme de kan bo i en fuldstændig fantastisk natur. Der er også en teltlejr længere hernede, som pilgrimme kan leje en seng i, og der er en lille hovedpude til meget overkommelige priser. Vejen herop er cirka 19 km lang, og man kan vælge at gå, eller man kan flyve helikopter, eller leje en pony. Jeg kan godt anbefale at tage en pony, fordi luften er meget tynd. Det her bjerg ovenover, det ligger i 6.770 meters højde cirka. Så luften er tynd, og det er en god idé at være forberedt. Vi har misset morgenhelikopteren. De flyver kun afhængig af, hvordan vejret er. Og der har været en helikopter op her til morgen, som vi ikke kunne komme med ned. Så Frans og jeg er begyndt at begive os på nedstigningen efter at have overnattet heroppe. Det bliver spændende for os at se, hvor lang tid det så kommer til at tage. Men vi er klar, og jeg viser lidt billeder fra turen undervejs ned. Og et lille indblik i Kedarnath i Himalaya.